Jesus, tak fordi, at du har lovet, at du er med Nanna lige nu. Jeg beder dig om, at du må tale igennem hende. Jeg beder dig om, at du må give os ører, der kan høre. Og jeg beder dig om, at alt, der bliver sagt, må blive til gavn. Lad det blive en fornøjelse at lytte på, hvad du har at sige til os. Hjælp os til at tage det helt ind. Tak fordi, at du er den levende og almægtige Gud. Amen. Amen. Hej, event. Jeg har simpelthen glædet mig så meget til at skulle være sammen med jer. Og jeg har glædet mig helt meget til at skulle fortælle det, jeg skal sige til jer. For jeg har noget for lov til at føre med, sige noget helt vildt fedt. Jeg ved ikke, om man kan se i skærmen, men når mine slides kommer op, så er der lige en servicemeddelelse her. Mit telefonnummer står på alle slides. Og det er for, at, at hvis det er, at du sådan lige tænker, det forstod jeg ikke. Hvis du tænker, jeg kunne godt lige tænke mig at snakke lidt mere om det der, eller hvis du har bare et eller andet spørgsmål, så skriv lige det til min telefoner. Så lover jeg at svare i løbet af den her weekend. Ja, så langt så godt. Det her, som Peter og jeg vil lave, det her med at skal præsentere sig selv, det synes jeg kan være så mega svært. Og jeg ved ikke altid helt, hvad jeg skal gøre. Fordi hvad skal jeg sige? Der er så mange forskellige måder, man kan præsentere sig på. Og I kommer også til at opleve det i løbet af den her weekend, hvor I skal præsentere jer selv. Efter det her møde, så skal I være sådan nogle små grupper, og så skal I præsentere jer selv. Og hvad skal man så sige? Man kunne for eksempel beskrive sig selv med nogle af de interesser, man har. Jeg er sådan lidt en, måske lidt en freak, det ved jeg ikke, nogen tænker det. Men jeg har ikke sådan, så mange hobbyer. Men som barn, der elskede jeg at synge, og min mor har sagt, at jeg har sagt altid. Og jeg gik til helt meget til kor. Så sådan, hvis jeg skulle beskrive noget om mig selv, så var jeg sådan en, som sang meget. Men en måde, jeg også skulle beskrive mig på, vi har lige det her. Ja, fordi der er de her interesser herovre. Prøv at se. Man kan beskrive sig selv via de her interesser. Men der er en anden måde, man også kan præsentere sig selv på. Det er via skole. Det er sådan de der oplevelser, man har i skolen, og hvordan man har det i skolen. Men det er også de her karakterer, som man får. Jeg har faktisk gået på den her skole, som jeg er på lige nu, Rosborg. Ja, det var en fin skole, det var en god tid. Og hvis man søger, så skal man finde. Og hvis man søger efter et billede her på skolen fra 2012, 2. Q, så kan man finde et billede af mig, hvor jeg har en studenterhue på. Og i den studenterhue, der skriver jeg faktisk nogle ret fine karakterer i. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg skrev gennemsnit i, men det skrev jeg. Og den var på 10,5, og den sidste eksamen, den var på 12, så de står i den her hue, som man kan se mig her på. Ja, og det var endda en hue, som støttede fattige børns uddannelse. Og sådan, ja, sådan, det var ret cool. Det er for eksempel en måde, jeg kan beskrive mig selv på. En anden måde, man også kan beskrive sig på, det er for eksempel med venner og familie. Jeg vil sige, at jeg har nogle virkelig, virkelig nice venner. Og jeg har også virkelig en dejlig familie. Og her er der et billede af min søskende. Og min jæse og nevø og min nevø sidder endda hernede, fordi han bare havde lyst til at være her. Altså, han er ikke sød. Det er han. Men det er for eksempel en måde, jeg kan beskrive mig selv på, det er, hvem det er, jeg hænger ud med. Hvem det er, der er min familie. Sådan, nå okay, du er Karl og Knuds datter. Måske er der nogen af jer, der også har hørt det før. Og en anden måde, man også kan beskrive sig på, det er ved det image, man prøver at lave. For eksempel så via det, man lægger ud på Facebook og Instagram. Jeg kan sige jer, jeg lægger mange billeder ud. Og jeg er sådan en, der bruger Facebook. Jeg er lige lidt ældre end jer, så da jeg gik på efterskole, der kom Facebook. Og det er det, jeg stadigvæk bruger ret meget. Men jeg lægger billeder ud, og hvis man ser på mine billeder, så kan man se, at jeg sådan en, som godt kan lide at læse bøger, og at jeg er ude at rejse. Og blandt andet, så det her billede, hvor der står Danmark, der står i K, også til sidst, det kunne virkelig være der. Men det her, det er Charlotte, som jeg var ude og blaffe med, hvor vi tog på blaffertur. Så er det rundt i Danmark, hvor vi bare sådan tog rundt og så, hvem vi nu mødte. Det er forskellige måder, vi kan beskrive os selv på. Måske sidder du og tænker, hold da op, hvor er hun godt nok selvfed. Ej, hun siger da godt nok en masse pæne ting omkring sig selv. Det er da godt nok lige til, hold da op. Og det kan jeg faktisk godt forstå. Men jeg kan sige dig, alt hvad jeg har sagt indtil videre, det er sande historien om, hvem jeg er. Men alligevel, så tror jeg, I har en fornemmelse af, det her, der må være noget mere bagved.
Fordi det kan faktisk godt, altså man kan fortælle historier om sig selv på mange forskellige måder. Og nu kommer jeg til at sige nogle ting, som sådan er lidt mere negative. Og sådan det her med, at livet ikke altid er så fedt. Og der har jeg bare lige lyst til at sige til jer, at til nogle af jer, som oplever, at livet bare er super fedt, det skal I bare være glade for. Jeg har nemlig nogle gange siddet på sådan nogle arrangementer som det her, og tænkt, hvorfor er det de, der taler, de altid skal tale om, at livet er så svært. Jeg synes faktisk, at livet er fedt, og det vil jeg have lov til, at jeg synes er fedt. Og ja, hvis du har det på den måde, så skal du bare vide, at det skal du være glad for. Du skal bare vide, at det er helt okay, at du er glad for det liv, som du har. Du skal også vide, at på et tidspunkt kan det godt være, at der er nogle ting, som lidt knaser. For eksempel, som med den her med interesser. Jeg sagde, jeg var god, eller jeg synes selv, jeg var god til at synge, og jeg kan altså også godt ramme tonerne. Sådan. Men da jeg tog på efterskole, så tænkte jeg vil helt gerne have en sang til musicalen. Jeg vil helt gerne have mulighed for at synge en sang. Det synes jeg var fedt. Så jeg gik til audition, og så kommer den her dag, hvor jeg skulle se, hvilken sang jeg skulle synge. Og jeg gik hen til døren. Og så stod mit navn der ikke. Jeg havde tænkt, jeg var sådan en, som var god til at synge. Og så fik jeg ikke en sang. Og jeg var super pinlig over det. Og jeg var virkelig også ked af det. Så det endte med, at jeg lader mig syg. Og jeg tror faktisk, det var min eneste sygedag, fordi det er mega kedeligt at ligge syg. Det er jo nogle af jer, der har en anden hørning om. Jeg synes, det var mega kedeligt at ligge syg. Det gad jeg i hvert fald ikke at gøre så meget igen. Men lige pludselig, så kunne jeg ikke længere identificere mig med at være den bedste i skolen. Eller være god til at synge. Og heller ikke være den bedste i skolen. Altså, jeg fik nogle gode karakterer her på Rosborg. Men så var der hende fra min klasse, som fik 12 hele vejen igennem. Så lige pludselig, så var jeg ikke hende den gode i skolen. Nej, der var en, der var bedre end mig. Og jeg faktisk så også oplevet nogle prøver, jeg skulle til, hvor det ikke sådan lige helt gik, som jeg gerne ville have det. Og også med venner og familie. Der er også nogle gange, hvor det bare ikke lige er, som man synes, det skal være. Altså, det kan være, der er nogen af jer, der oplever skilsmisse. Det kan være, der er nogen af jer, der oplever, at en af jeres forældre er misbruger, og det påvirker jer super, super meget. Det kan være, der er nogen af jer, der oplever, at der bare er skænderi. Det kan også være, nogen af jer, der oplever med jeres venner, at I ligesom på en eller anden måde vokser fra hinanden. Eller der opstår en eller anden konflikt, som I ikke lige får løst. Så på en eller anden måde en konflikt, som bare gør, at I bliver skilt fra hinanden. Og måske er det bare, I får ikke lige taget kontakt til hinanden. I får ikke lige, og så smuldrer det. Og det her med image. Alle de her fortællinger, vi gerne vil beskrive vores liv med, når vi er på de sociale medier. På en eller anden måde. Så ved vi også godt, der kan være en bagside af det her. En af de bagsider, jeg kan fortælle, det er den her historie med, eller hvor jeg var ude og blaffe med Charlotte. Det var en mega god tur, vi lagde en masse videoer op på Facebook, og sådan sagde, hey, hvad så? Vi oplever det her, det er mega fedt. Der var bare nogle historier, vi ikke fortalte. Og det var, at vi stod i Kolding og ventede i mega lang tid, og det blev mørkt. Og vi blev sådan, hvad gør vi lige? Vi havde en aftale i Tyskland, lige på den anden side af grænsen, med en veninde, som vi skulle være sammen med. Så det endte faktisk med, at vi tog toget. Og jeg tror faktisk, det var en god beslutning. Men det ødelagde ligesom konceptet med, at vi skulle blaffe rundt, at vi skulle tage med fremmede mennesker i bilen. Men det fortalte vi ikke på de sociale medier, fordi hvad vil det fortælle om os? Og det her, altså på en eller anden måde, så ved jeg ikke, om I kan fornemme det. Men det her, alle de her historier, vi kan fortælle om selv, alt det her fantastiske, vi gerne vil fortælle om selv, det holder ikke. Det er ikke et fundament, som kan holde. Det er ikke et fundament, der kan holde. Det er ikke noget, der holder hele vejen igennem. Og når vi oplever det her, så er det, at vi kan begynde at fortælle en historie om os selv.
Enten så kan det være, at vi begynder at fortælle historier om os selv, hvor vi gør os bedre end os selv. For eksempel så kunne det være, at jeg begyndte at pille de andre ned, da jeg havde den her, eller da jeg ikke fik en sang i forhold til musicalen. Så kan det være, at jeg begyndte sådan at sige, de er dårlige, eller det var også bare fordi, at det er fordi, jeg er så god, så de andre vil blive misundelige, eller et eller andet. Altså, men i hvert fald, put sådan nogle, gør sig selv bedre, end man egentlig er. Man fortæller nogle løgnehistorier til andre, fordi at man er bange for, at man bliver afsløret. Og jeg tror faktisk, at det er det, man gør sig bedre, end man egentlig er, fordi man er bange for, at nogen opdager, at man faktisk ikke er så cool. Det er en vej at gå. En anden vej at gå er, at man begynder at fortælle virkelig dybe løgnehistorier om, hvem man er. At man begynder at sige, der er ikke nogen, der elsker mig. Man begynder at sige, der er ikke nogen, der ser mig. Jeg duer ikke til noget. Men man tæller virkelig mange løgne omkring sig selv, ind i sit liv og siger, jeg kan lige så bare forsvinde fra. Men det er en løgn. Det er en løgn. Og det kan også godt være, at der desværre så er der også nogle gange nogle mennesker, som får lov til at tale løgne ind i vores liv. Det kan være, at du er blevet afvist helt vildt mange gange, når du spurgte, om I skulle være kærester. Det kunne også være, at du blev mobbet. Det kunne også være, at dine forældre ikke har vist dig kærlighed. Eller det kan også være, at der er nogen, der har begået nogle overgreb på dig, enten sådan fysiske, men eller også seksuelle, og ikke kun der, hvor det er direkte voldsigt, men hvor der er nogen, der overskrider nogle grænser, som du ikke har sat. Eller sige, ja, altså, og alt det her, som andre mennesker kan gøre ind i vores liv, det kan gøre, at vi begynder at tro på de her løgne. At vi er så nogen, som bare, man bare kan gøre med lige, hvad man har lyst til. Det kan være, at du tænker, okay, altså, du har gjort det med mig, nu så må jeg være sådan en, som du bare kan gøre lige, hvad du har lyst til. Men det er en løgn. Det er en løgn. Og vi har brug for, at der er en udefra, som fortæller en sandhed om, hvem vi er. Og jeg har en god nyhed til jer. For jeg kender en, som kan fortælle os, hvad sandheden er. Fortæller os, at vi er elskede, at vi er værdifulde, at vi er set og hørt, at der er mening med os, at vi er inviteret ind i et fællesskab, at du ikke er ensom mere. Jeg kender en, som kan fortælle den her sandhed. Og faktisk omtaler han sig selv som sandheden. Man kan også omtale ham, eller kalde ham Jesus. Og så er det godt være, at du sidder hernede og tænker, skal vi nu til at tale om Jesus? Er det om det? Ved hvad, hvis du tænker det, og du ikke lige vidste det, eller hvis du tænker, ham der Gud, ham kender jeg ikke. Så vil jeg bare sige, du er så hjertelig velkommen her på event. Det er så fedt, du er her. Det er så fedt. Jeg er så glad for, at du er her. Og jeg håber, at du bare vil føle dig velkommen. Og jeg håber også, at du vil få lov til at møde Jesus. Fordi jeg har oplevet, at han er det vildeste. Og at han kan fortælle mig en ny historie om, hvem jeg er. Og jeg tror faktisk, han gør det gennem Bibelen. Og i Bibelen, der kan vi høre den sande historie om, hvem vi er. Og jeg har lyst til at fortælle alt, hvad der er i Bibelen, men det har jeg ikke tid til. Så det lader Tony om, som skal komme de næste par dage. Jeg ved ikke, om han når det hele, for der er meget at sige. Der er meget fedt at sige. Men jeg har lyst til at dele et vers med jer, som opsummerer det hele. Og måske er der nogen af jer, der kender det. Det er fra Johannes Evangeliet kapitel 3, vers 16. Der er nogen, der kalder den den lille Bibel. Det lyder sådan her. For således elsker Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Gud, han drømmer om at give dig en ny historie, i stedet for den historie, du fortæller om dig selv. Og hvorfor vil han det? Jo, det er fordi, han elsker dig. Han elsker dig. Han er så vild med dig. Han er pjattet med dig. Han er helt tosset med dig. Altså, jeg kan slet ikke få nok af dig. Og derfor elsker han bare at fortælle den her nye historie om, hvem du er.
Han ønsker at fortælle dig. Han ønsker, at du skal droppe den her løgnhistorie om, hvem du er. Og hvordan gør han det? Alle de her løgne, som vi fortæller ind i vores liv, eller som vi fortæller i andre menneskers liv, enten ved det, vi gør, eller det, vi siger, det har en pris. Det har en kæmpe pris. Og Bibelen fortæller faktisk om, at den her pris, det er døden. At det er døden. Det er seriøst, det her. Men ved hvad? Den gode nyhed er, at Gud han selv har betalt den her pris. Gud selv har betalt den pris, det koster at fortælle dig, at du er elsket. Og det er, at han gav sin egen søn, og dermed så betalte han en pris. Og hvem er det så for? Hvem er den her gave for? Det er for enhver, som tager imod. Okay, forestil jer, at Gud han går lige ind på en restaurant og siger, hey, jeg vil gerne betale regning for alle, som har lyst. Og så alle, der sidder hernede og spiser, de kan sige, åh, fedt, gratis mad, det vil jeg gerne. Det er det, der skal til. Det er det, der skal til. Men det her, som Gud han tilbyder, er ikke kun en gratis måltid. Nej, han har det vildeste. Han har et evigt liv. Han har en ny fortælling om hvem du er. Og det, du skal gøre, eller det, dem, der får del i den, det er dem, der siger, ja tak, det vil jeg gerne have del i. Det er det, der skal til. For enhver, som tror på ham, for enhver, som siger, ja tak, det der vil jeg gerne have del i. Og hvad er det, man får ud af det? Jo, man går fra en tragedie, man går fra fortabelse til en historie med en lykkelig slutning. En evigt liv. Et evigt liv. Det er altså en vild fortælling, som Gud han ønsker at omskrive. Den fortælling, du fortæller om dig selv, den ønsker han at omskrive. Og ved du hvad? Jeg har noget vildt, fordi det er ikke engang kun, når det handler om en evighed. Det er ikke engang en evighed, han ønsker at give dig. Han ønsker også at starte i dag. Han ønsker at omskrive din historie i dag. Og de fortællinger, du fortæller om dig selv i dag, ønsker han at omskrive allerede i dag. Nu er jeg kommet til et punkt, hvor jeg har lyst til at dele den pinligste historie i mit liv. Ja, det foregik her på dette sted i Aarhus. For et par år siden, der var ude at rejse. Jeg tog til Israel et halvt år, og derfor så lånte jeg mit værelse ud. Lige inden jeg tog afsted, der havde jeg ikke noget sted at bo. Jeg var sammen med min veninde. Vi mødtes nede i Aarhus og havde lige spist en lækker mad, og så ville vi lige tage hjem til hende. Hun cyklede, og jeg kørte i bil. Og på vej i den her bil, der kan jeg mærke noget nede i min mave, som ikke er helt, som det skal være. Jeg fornemmer, at der er noget på vej. Og jeg tænker, jeg skal hurtigst muligt ud fra den her bil, fordi jeg kan ikke holde det tilbage. Jeg ser, der er botanisk have, måske kan jeg køre derind, men det nåede jeg ikke. Jeg nåede ikke at køre derind, så jeg kom og kørte frem. Og så sker der det der ikke måske. Det lysregulering, som vi ser her, det blev rødt. Det er ikke okay, når man har noget der på vej. Det er ikke okay. Så jeg sidder der og holder for rødt og skider i bukserne. Det lød sådan her. Det var så tyndt. Og jeg havde strømmebukser på, og det var bare, det var sådan, så virkelig, virkelig tæt. Og det var så blev det grønt. Og jeg blev nødt til at køre de sidste 500 meter. Jeg havde 500 meter, så var jeg hjemme. Men jeg havde skidt i bukserne, og jeg stod der, og jeg ventede på min veninde. Og jeg kunne simpelthen, jeg var så pinlig ved at være sammen med mig selv.
Så jeg blev simpelthen nødt til at det her af. Jeg blev simpelthen nødt til at få min strømmebuks af, og jeg stod der sådan bare så i kjoler, og altså det gik okay, jeg var ikke helt løgn, men det var så pinligt. Og det var så pinligt, da jeg så skulle møde Charlotte og sige, jeg har skidt i bukserne. Må jeg få et bad og låne nogle underbukser? Det var så pinligt, og hun fortalte mig, at hun var sådan, hun er sikkert helt, altså hun synes virkelig, var synd for mig, men hun havde virkelig også lyst til at grine. Og det kan jeg virkelig godt forstå. Hun fortalte også, at det lugtede af babylort et par dage efter. Altså, det var så stramt. Jeg var så pinlig over mig selv. Men ved I hvad? Jeg ved ikke, om I tænker, nu resten af mit liv, det er hende der skider i bukserne. Det er fair nok. Men ved I hvad? Det er ikke den sande historie om, hvem jeg er. Så det er faktisk fuldstændig lige meget, hvad I tænker om mig. Det er fuldstændig lige meget. Det er ikke det, der betyder noget inde i mit liv. Det, der betyder noget inde i mit liv, det er Guds sande historie om, hvem jeg er. Det er Guds fortælling om, hvem jeg er, hvad han har skabt mig til at være. Det er Guds historie om, at jeg er elsket og værdifuld. At jeg ikke bare er sådan en, som skider i buksen, men nej, jeg er Guds elskede barn. Jeg er mere end bare en, der skider i buksen. Jeg har en fremtid, og Gud har omskrevet den her historie. Så nu behøver jeg ikke være pinlig over mig selv. Nej, jeg kan blive sat fri. Og ved hvad, venner? Hvis jeg må være så fræk at kalde jer venner, vi har jo ikke rigtig mødt hinanden endnu. Men ved hvad? Det gælder ikke kun mig. Det gælder også dig. Det kan være, at du også kender til at virkelig være pinlig over dig selv. Måske er det ikke lige det, fordi du skyder i børserne, men fordi der er et eller andet, du har gjort. Et eller andet, du har sagt. Et eller andet, som du virkelig ikke håber, at andre kommer til at vide omkring dig. Ved hvad? De løgne, som du fortæller om dig selv, de er ikke sande. Men Gud, han ønsker at fortælle dig, at du er elsket, værdifuld. Du er mere end den historie, du fortæller om dig selv. Du er Guds sande historie. Det er Gud, der fortæller den sande historie om, hvem du er. Jeg ved ikke, om du har bare tænkt de sidste stykke tid, hvad er det, der hun rappler om, hende der tossen op på scenen? Måske kender du Gud, og måske synes du bare, at han er en nar. Men jeg ved ikke, om du sådan faktisk kender Gud. Måske har du aldrig nogensinde hørt om ham, men synes bare, det er så lidt mærkeligt. Ved du hvad, jeg har en udfordring til dig. Jeg har en udfordring til, at Gud må få lov til at tale til dig i den her weekend. At du udfordrer Gud på, at han får lov til at tale ind i dit liv. Jeg har oplevet, at det, at jeg lader Gud fortælle, hvem jeg virkelig er, det sætter mig fri. Det sætter mig fri til at være så tosset og vanvittig, som jeg er. Det sætter mig fri fra al den dårlige samvittighed. Det sætter mig fri fra alt det, som jeg skammer mig over. Og det kan han også gøre i dit liv. Og det drømmer jeg om, at du får lov til at opleve. Fordi jeg har oplevet det fedeste. Men tør du lade Gud få lov til at omskrive din historie? Fra fortabelse til et evigt liv. Fra tragedie til en historie med en lykkelig slutning. Der vil nu være tid til at reflektere. Sidde og overveje noget af det, jeg har sagt. Noget helt andet. Måske også, hvis du har lyst til at bede. Du kan eventuelt bede bønnen, Gud, vil du ikke godt vise dig for dig, for mig, i den her weekend. Du bestemmer dig selv. Du styrer det helt selv. Du kan også bare sidde og slappe af.
Men det nu er tid til, at du kan sidde og overveje nogle ting.